Velkommen til denne lille film, hvor jeg vil vise dig, hvordan du kan lægge et opslag på opentoday.dk's opslagstavle. For at komme ind til opslagstavlen, så kan du klikke på rullegardinet øverst i venstre hjørne på din lokale destination. Her vælger du opslag. Når du har valgt opslag, så vil du komme ind på denne side, som er den normale indlogningsside for annoncører. Så hvis du er annoncør, kan du allerede nu bruge opslagstavlen bare ved at logge ind. Er du ikke annoncør, skal du klikke på det røde link nederst. Jeg er ikke annoncør og vil gerne tilmeldes opslagstavlen. Når du klikker der, kommer du ind på denne side, hvor du vælger den destination, som du gerne vil lægge opslag op på. Og så skriver du dit navn og en mailadresse. Når det er gjort, klikker du på opret, og så vil du modtage en mail fra os i løbet af kort tid. Modtager du den ikke inden for 5 minutter, så tjek lige din spam-mappe for at se, om den er røget deri. Så kan du ellers gå tilbage til administrationssiden, hvor du kan logge ind med dit nye kodeord. Det gør vi her. Ude i venstre side vil du finde et menupunkt, der hedder Mine arrangementer. Her klikker du på Opret arrangement. Det første, vi beder dig om, er en titel på dit arrangement. Der var en stavefejl. Og du får muligheden for at oversætte titlen til engelsk og tysk med Google Oversæt. Det gør vi her. Så skal du også give os en kort beskrivelse. Dette er et testarrangement. Og også den tekst vælger jeg at oversætte til både engelsk og tysk. Du kan så vælge at lave en længere beskrivelse af dit arrangement. Det kan være en menu eller en beskrivelse af den kunstner, der udstiller på galleriet. Der er mange muligheder for, hvad du kan skrive i den uddybende beskrivelse. Jeg vælger at være lidt fantasiforladt. Og også her har du muligheden for at oversætte til engelsk og til tysk. Vi skal have en startdato på dit arrangement. Jeg vælger den 18. juni. Løber det over flere dage, kan du også opgive en slutdato. Du kan i øvrigt altid ved at holde musen hen over spørgsmålstegnene få en beskrivelse af, hvad det er, der skal være i det pågældende felt. Starttidspunkt skal vi også have. Vi siger 14:00. Og du kan også angive et sluttidspunkt. Løber dit arrangement over flere dage, så kan du se, så kommer der sådan en knap frem her. Og den spørger dig, er det her et arrangement, der foregår på den her måde hver dag, det vil sige starter kl. 14 hver dag. Hvis det er det, som for eksempel en biografforestilling, så trykker du ja her. Er det derimod et arrangement, som starter den 18. og slutter den 19., så siger du nej. Det kunne for eksempel være et kursus med overnatning. Så spørger vi dig, hvor arrangementet foregår. Og hvis du har et visitkort hos os i forvejen, så kan du vælge adressen fra et visitkort. Det kunne jo være, at det var din virksomhed, der afholdt arrangementet. Og så vil alle oplysningerne automatisk blive udfyldt. Ellers skal du vælge at indtaste en adresse og indtaste den korrekte.
Så skal du angive, hvilken kategori du synes passer bedst. Jeg vælger så andet. Og jeg vælger også, at det er for alle. Man kan vælge flere forskellige målgrupper. Men kun én kategori. Koster det noget, så kan du indtaste en pris for alle her. Det kunne være 50 kroner. Det kunne også være, at det var gratis for børn og 50 kroner for voksne og gratis for seniorer for eksempel. Eller du kan også vælge at sige, at det simpelthen er gratis for alle, eller helt lade være med at udfylde denne del. Når du så har indtastet alle oplysningerne, kan du trykke på Preview, og så vil du få billedet frem, der viser, hvordan dit arrangement vil tage sig ud på OpenToday.dk's opslagstavle. Herover sætter vi en QR-kode, som kan bruges, hvis man vil lægge arrangementet i sin telefonskalender. Når du er tilfreds med det, der står, så læser du reglerne for vores opslag. Og når det er gjort, så siger du, at dem har du læst, og så opretter du. Så modtager du en kvitteringsmail fra os, og dit opslag kan allerede nu ses på OpenToday.dk's opslagstavle. Tak for din tid, og kontakt os endelig, hvis der er noget, vi kan hjælpe med.